Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite. Surprise. Og det var meningen, at det skulle handle om Heavy Sniperen i dag. Men jeg fandt den ikke så meget, fordi sådan den er blå. Den er nok også i høj rarity, så den er meget svær at finde. Jeg har regnet med, at jetpacks også var kommet, men de var ikke kommet endnu. Men der skete noget andet spændende. Eugen, den drillede rigtig meget. Der var bare en bug med den. Så, altså, ja. Yeah. Hvor den ikke skadede i nogle games. Det blev så fikset senere hen, men altså, det var mystisk. Det var meget, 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 meget mystisk. Den, altså, fair nok, de nogle gange laver en fejl med et våben, sådan for eksempel skyder lidt langsommere eller eller andet. Men altså, den skadede ikke. Heller ikke på builds, den gjorde ingenting. Ja, og det var, altså, det irriterede mig i en situation, hvor jeg tænkte, det var da easy kill det der. Det var det så ikke, fordi, altså, men, ja. Ej, nu, I må se. Det kan også være, I selv spillede og oplevede det. Jeg ved det ikke. Jeg synes, det var voldsomt. Det var det i hvert fald. Ja. Nå, lad os komme i gang. Er der nogen, der har en heavy sniper? Må jeg lige låne den? Mate, kom lige med den. Må jeg lige få den? Må jeg lige låne den? Må jeg lige låne den? Kom. Er der kommet heavy sniper? Ja, men de kan vist ikke one shot. Så jeg lige teste den. Han gider give mig den. Hvorfor er sådan en rød ting over det? Ja, det undrer også lidt mig. Ved du, der skal vi også kigge. Ja, der er altså kommet nok ikke mange med. Der er sikkert fight eller sådan noget mellem de to. Fordi de, der er ikke, det er jo ikke markeret. De fighter sikkert om det. Der er også en her. Hvorfor har alle fået bedre landing end mig? Det synes jeg er lidt mærkeligt. For han er kommet herover ham der med den gode dømmel der. Jeg har mig alt her, don't worry. Men der er så sådan en boss her nu. Ja. Han er kød. Jeg har et HP. Jeg har mindes, hvis du kommer med mig. Han har løbet efter mig en pickaxe! Wait, what? Han har 7 OP også. Ah, men altså. Det er også vildt. Ah, der var fandme mange. Og jeg landede dårligere end hele serveren. What? Oh, man kan også købe guld på dem. Okay. Det var sådan, prøv ærlig. Han er... Nej. Nej, det var forkert. Den der vil købe. Den er jo godt, den moonwalker. Ja. Ja, det er selvfølgelig også. Ja. Wait. Jeg kan ikke ramme ham der, han er udødelig. Okay, altså han bare andet står på min skærm. Like, wait. Hvorfor? Så er det, det forstår jeg ingenting af det der. Det lagger virkelig. Og det er fordi det lagger. Det var fordi jeg lagde også voldsomt. For jeg skød lige på. Mange gange, og der var ikke nogen skud ramt. Der var en, der stod stille og dansede på en. Og jeg skyder ham lige i maven 4 gange med en AUG, og ikke et eneste skud rammer. Nej. Så enten var det, fordi det var et kæmpe lagspike, eller stod han og dansede et andet sted på sin egen skærm. Hvilket, det synes jeg heller ikke, det er fair. Så var han bare på et tilfældigt luftskib. Det ville give mere mening. Ellers er han bare, det kan også godt være, han er bare med over for at kæmpe, ja. Ja, det vil også give mening. Ja. Er det ikke nyt, at man er begyndt at få mats ved at pikke sin tank? Det mener jeg ikke, at bare noget. Altså, jeg har skadet en tank cirka 1000 nu, og jeg har fået 90 metal. Det er jo gode ting. Det er det faktisk. Så nu er det også lige se, hvor meget jeg får, hvis jeg smadrer den helt. Men en one shot, jeg fik 183 metal. Galen har markeret meget, egentlig. Yep. Med på den ene her. Kom her. Jeg har fundet dit. Hvorfor kan jeg ikke skade på væggen? What? Det kan også være, at der er lag igen. Der er en her. Der er også en herinde. Jamen, så stopper jeg. Hør mig på rundt. Jeg skød på en væg, og den mister bare ikke liv. Den er op og ned her. Gør ikke. Jeg kan ikke skade ham med augen. Er augen gået i stykker, eller hvad? For det er det samme, der skete med mig ja, før. Ja, den kan ikke skyde på ting. Jamen, det er meget fedt. Altså, det er... Altså, jeg ved godt, jeg bad mig om at nerfe augen, men det er måske lidt mere nerf, end jeg regner med. Jamen, gode ting, Fortnite. Det er, okay. Det er den secondary våben, jeg har. Og den reloader også insta. Så er det bare gået i stykker. Jamen, det er bare en god... Jamen, det er en fed ting. Det er en god ting. God ting, Fortnite. Det er nice nok. Jeg kan ikke komme til
Hvor han tøjne kommer. Oh. Nice. Ram. Crack. Jeg ved. Ja. Oh. Nice. Lad mig få droppet den af. Okay, men så er det det, der skete. Så var det ikke på grund af lag, at jeg ikke kunne ramme ham før. Det var simpelthen bare fordi, skulle jeg ikke fungere. Jeg åbnede en guld af. Jamen, jeg åbnede en lille af før. Så skadede mig ikke på ting. Nej, jeg kan godt se det. Det er virkelig skrald. Der vil jeg reboot. Fanden er det her? Jeg ved ikke, hvor respawn-vanen er han. Men er der en respawn-van under? Det er sådan lige under os. Ja. Det er da nyt. Okay. Nice. Han døde til gunner. Nej. Der er gunneren til ham igen. Tænker mig også, ja. Tænk at dø til gunner, hva? Kan I teste? Der er en auk. Det kunne være, det var derfor, han var ved at dø. Ja, yeah, maybe. Kan I se teste noget? Prøv at slå, at den skader meget på bills. Men, kan du? Ja. Prøv det her. Meget lige på den. 1900. Så den skader 600. Okay, 600. Og vent, det var dig, jeg scanner. Yep. Ja, den markerer bare milliard ting, når man scanner herinde. Yep. Du kommer bare med noget at loot og sådan. Ja. Ja, det er smart. Fik du skud af... sniper-skud. Yes. Nice. Du var lige gennem det hele. Ja, det var jeg. God ring. Jeg er en pump, så er det selvfølgelig svært at teste. Lige midt, der er der. 533. Og det brænder. Knocker den ene. Okay. Trust. Hvordan fik du det? Ah, fuck. Tracker. Det er en maniac, Jørgen. Jeg dør til ham. Jeg skal reload. Han går kun efter first, tror jeg. Men han kan ikke first. Nej, han kan ikke skyde på den der. Lad os NPC kommer. Han er meget lov om det. Der er bare Riz her. Okay, har vi ikke et eller andet heal med? Okay, det er lidt sjovt, han ikke kan føse med. Det var fedt. Folk der tog, de skal bare have en arm. Ej, det var helt bedre dommer. Oh, SMG er stadig bedre end. Jeg havde en SMG, SMG, ved du godt. Så jeg tror, det er dem, at de skal hænge på. Oh, er en Jedrik. Nej. Jeg håber, de ikke er det nu. Ja, yeah, maybe. Okay, nu går den det der igen. Nå, det er nej, fordi... Nåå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 å
helt no brain. Jeg ved, hvad han er. Okay. Jeg kan også se inde i bygningen der. Ja, han skød med nauk. Jeg er ikke rigtig så bange for ham deroppe, han skød med nauk. Men jeg vil rette af Eugen. Har de fikset den? Nej. Du blev ikke ham. Okay, jeg blev ramt, men skuddet talte ikke. Super. Der er en bag. Dragon man. Død. Det er ud bag jer. Han er ramt, men han er god. Og det er en kombinat som G. Han gider jo ikke af. Det var auk-spilleren. Skal jeg lige vise ham? Se. Nu er vi væk. Yes. Jeg er væk til dig. Ja, men sådan, som mænd kan se, at jeg skyder på, når jeg tager damage. Laser. Ej, jeg bøger lige i øjnet. Jeg slår hun. Hun går der ramme med dem. Ja, men smag der er. For mig. Okay. Det kan man ikke. Hun ser dig. Nice. Så Dr. Sloan, som virker heller. Super. Det er syd, lidt nu hun kan skyde med så, vil jeg sige. Ja, yep, det er kæmpe hack. Der er ja. Pik mig. Okay. Han er meget... Han er helt han er knocked. Han gjorde, hvad jeg sagde. Der er også virkelig god. Der er også en oppe, der er to, på to hold. Yes, hun. Kamp nok 7. 1 HP. Nu pikker jeg ham. Okay, så... Det er nok dumt. Han havde også nok. Ah, ja.
Er det det egentlig? Nå, som skal. Ved du hvad? Kan den one-shot egentlig? Nej. Kan den ikke? Det tror jeg ikke. Han rammer med... Oh, han fyrer! Tracker. 116. Hvor er han? Begge to low. Okay. Prøv lige at skøre. Er hans... Au, virker. Det er lidt ærgerligt, synes jeg. Han er læget sådan, men han nok. Nice. Men jeg prøver lige at hente den sav. Nå, ja, det, ja, det går være, at hans virker. Gør det sådan pay to win auk. Han har bare været heldig, eller hvad? Maybe. Men det er Sloans. What? Hvor virker den på ham? Han er miscrap. Nej, den virker ikke. What? Hvor virker han? Det er Hex. Ja, lidt. Men han er mig. Prøv at prøve, om jeg kan tage op det. Det var ikke ham. Han er her. Han er død. Op og ned, ikke? Cracker. Nice. Jeg sidder bare i en busk og wanker. Det synes jeg, at hacks af hans virker. Ja, ham med hans AUG, dem virker også. De har begge to AUG, som virkede. Men vores, de virker ikke. Ja, det synes jeg, der er lidt hacks. Men... Fortnite. Er det pay to win spil? Jamen, det er det måske. Det går, at de lige har doneret et eller andet sted, og så... What? Altså, det giver jo ingen mening. Wait, virker min? Nu virker min også. Wait, what? Det virker mærkeligt. Ja, yeah, det kan være, at de har hotfixet. Men det er mærkeligt, at de hotfixet det midt i. Nej, for det er vores virker jo stadig. Ja. Yeah. Det er bare vinderne af sidste game, der også brugt dem. Fuck ham. Han ramte hukker, mand. Det er uheldigt. Ja. Yeah. Så er det spændende, om vi kan bruge den nu. Hvad laver han med Nathan? Ramte han ikke sig selv? Det er godt, mand. Jeg tænkte ikke, at det er spil. Så med det at spille blød. Okay, det virker som om, at det var en fejl, sjovt nok. Og at den vist nok skulle virke nu. Den virker igen. Ja. Der har været et hotfix, men det er lidt mærkeligt, at det er lavet et hotfix midt i et game, hvor det virkede for dem og ikke for os. Ja. Yeah. Meget my... Jeg prøver lige noget. Noget, hvor du godt kan dø, eller... Jeg kunne have gjort det med smooth, tror jeg, men jeg fandt en med heal, tænk. Ja, gut. Der er også kun 3 afhængere, altså, for at tage os væk. Okay. Yep. Jeg har jo ikke engang nok købt en endnu. Nej, jeg slog sådan lidt på den ene af hver. Nu tror du i vejen. Nice. Det er så smukt, vil jeg sige. Ja, det var ikke lige... Nu kommer han til den. Der er ikke match. Det er ikke. Nå. Jeg havde en lov. Nej. Nej, jeg havde min... Jeg tror ikke, hvorfor jeg knap. Nå. Ej, det vil... Det er super nu. Hvor er det dig, Flo? Nå. Jamen, jeg troede, du var ham. Åh. Yep. Så for fanden, det er det også. Sejleren! Hvad fanden ham? Er det okay? Hvad fanden ham? Jeg vidste ikke, der var flere. Holy shit, det fik jeg chok. Han døde også, som blev sniped. What? Er poppen nu røget stykker? Det var ikke den. Aaaaaah! Au, altså, hvor er det, jeg dør til? Tanken sprang. Sejleren! Nej, vi kan ikke dø til Ayo, bare. Nej. Jamen, der har de smadret tanken også, altså, hvad f***? Nej. Det er et new problem. Vi kommer tilbage stærkere. Ja, men det er tab, altså. Det er så dårligt, hvis man der. Jeg kommer med en ven. Hvis du lige kunne skyde... Åh, au, for satan! Dejleren, kan du skyde ham mere? Dejleren, kan du lige skyde ham her? Tak. Fucking bitch. Hvor så? Hvad laver han der? Endelig! Let's go! Min. Kom, jeg gør det. Hvor hopper du med? Så tager du op. Nej, bare, det er aldrig været mere kritisk. Okay, gammel.
Sådan! Holy shit. Jeg tror aldrig, det har været bedre, faktisk, vil jeg sige. Au! AUG's virker! Står to mand op, den ene er ramt. Fuck bil. Ved du hvad, vi kører lige væk. Han har ramt 70 også. Ved du hvad? Nej, men jeg tror, de hopper ud og på bakken. Jeg rammer 70 begge to. Ved du hvad? Ja, nu, hvorfor rammer de så godt? Jeg kunne meget bedre lide, at AUG ikke skadet. Ja, det var faktisk sejligt. Okay. Lægger en heavy sniper i et lille. Den kan lige være. Jeg kan ikke få den, fordi der er en bil i vejen. Jeg kan ikke køre bilen, fordi... Jeg smider tanken. Kan du ikke lige rykke den der dumme bil? Tak. Det er jo ikke en heavy sniper. For helvede. Åh, han er på. Jeg kan ikke se ham. Det er så... Det her med, at det er helt lille, når man er i nærheden af zonen, det er sådan noget mærkeligt noget. Hvordan? Hvad er der for at opdage simpelthen lige min score? Det er dem der. Jeg deler værd med at være sådan et. Bare jeg har ting. Chill og roligt. Jeg vil bare prøve at ramme dig med min heavy sniper. Ned på den ene. Ja, jeg har bare. Det ved du hvad, det er godt. Det er super. Jeg kan godt mærke, at jeg skal vende mig lidt til heavy sniperen alligevel, så det er fint. Men det er også... Ja, men det er også nede, man ikke kan one-shot med en heavy sniper. Jeg har heller ikke ramt den eneste gang, eneste skud med den, fuck. Men det, jeg har gættet ind et par gange, og det er også det... Det er det, jeg tror, den kan bruges til nu. Det er det, jeg ja. Det er godt. Det er godt.